Ej, shit det. Nå, det er godt, at jeg skal begynde at bruge min gamle... Hej folkens. Vi stopper lige med at vlogge lige i et kort øjeblik. Er det ikke meget sløret? Jo. Det er ikke fordi, jeg ikke har lyst til at vlogge, men lige de næste par dage bliver jeg simpelthen vlogfri. Godmorgen alle sammen, og velkommen til en ny vlog, vores kære lille Campton familie. Vi har en masse af skorpen i dag. I dag er det søndag, og jeg skal i gang med at få vasket tøj. Camilla, hun er ikke helt på duberen den her, tror jeg. Nej. Og så kommer Mark her senere, fordi han... skal snakke med mig. Ja, han skal faktisk snakke med Camilla i stedet for mig. Chaber. Bare sådan. Bæler mig. Og så bare være sammen med... Må ikke også, at du får lov. Åh, må ikke, vi er stadig være sammen. Nå, men jeg skal i hvert fald i gang med at vaske tøj, og det er nok også et større projekt. Jeg skal lige have sorteret det hele, og så er det bare i gang med at vaske. Godt gang i tøjvask. Det er simpelthen så dejligt at lige begynde at få styr på alt det her beskidte vasketøj. Det hober sig op lige pludselig. Og der er sikkert mange af jer derude, der tænker, at vasketøj det er sikkert ikke så slemt. Nej, det kan måske godt være, I tænker det. Men måske er det fordi mor og far gør det for jer hele tiden. Lige så snart I kommer til at gøre det selv engang, så sker det ikke nær så tit, og så kommer der lige pludselig nogle lidt større bunker vasketøj. Plus vi skal sådan sætte tid til, at vi kan komme ned til at vaske. Og sådan, det er jo ikke sikkert, at vi kan få alle de vasketider, vi gerne vil have, og jada. Men vi har i hvert fald fået gjort lejligheden godt ren, og så i hvert fald det vigtigste også for vasket tøj. Det er sindssygt dejligt. Her til sidst, min udfordring til jer, det er, at I også kan gøre et eller andet rent. Bare gør jeres værelse rent, det er helt fint, men det er min udfordring til jer, at I skal gøre det rent. Hvis der er nogen af jer, der gør det, skriv lige nedenunder, så får I lige en... klapsalve af mig eller et eller andet, men vi skal lige så sammen om at lige få en gang imellem få rullet op og gjort et eller andet godt. Vi har fået gjort rigtig godt rent nu, og Camilla er ved at forberede noget til aftensmaden i aften. Hvad er du ved at lave? Broccoli salat. Så det er simpelthen det, Camilla er i gang med. Imens hun gør det, så vil jeg lige hoppe i bad. Jeg synes efter alt det her, asken tøj og rullet op og sådan ting, så kommer hun ligesom til at lugte en lille smule, og jeg har ikke lige været i bad i dag. Vi ses lige om... Ej, det var dårligt knips, det der. Vi gør sådan her. Det var dejligt at få et bad. Camilla er lige præcis smuttet bad nu her også, så hun kan lige blive, ja, bare friske lidt op, ligesom mig selv. Men nu vil jeg give mig til at redigere vlog fra forleden, foregårs må det være. Jeg sad lidt bagefter, jeg regnede med at kunne nå to i dag, få redigeret to i dag. Og så smidte dem op. Og så ligesom kom back on track igen. Jeg vil bare lige sige, at jeg kører nu. God tur. Vi ses lige om lidt. Jamen jeg tror, jeg har det hele. Nej, jeg mangler sgu min pung. Tak. Kan du ikke skrive, hvis der er den, der lige mangler? Jo. Godt. Fuck you. Jeg er lige på vej over til bilen. Jeg skal til over og handle lidt ind. Vi har nogle ting, vi mangler for at få købt ind. Eller så er det bare, vi mangler nogle ting, vi skal bruge til noget aftensmad. Og sådan lidt ting til i løbet af ugen til madpakker og jada. Ej, shit det. Ej, shit, mand. Der er to biler her. Det vil sige, der er en bil her, der ligner ligesom svigermors bil her. Og så vil jeg selvfølgelig bare gå over til den, i stedet for den her. Den har jeg ikke lige tænkt over. Og så stod jeg bare lige sådan over sådan lidt. Har du på at låse op? Det er da sjovt, den ikke låser op. Ja, det er så fordi, det er den forkerte bil. Flot, Jonas, han. Men jeg skal over handle. Mark, han er lige oppe ved Camilla lige nu.
Jeg tror bare, de lige sidder og snakker lidt. Og ja, og så har i dag været en mega produktiv dag. Det har været fedt lige at få givet den i ryg med lejligheden og det er skønt. Det føles virkelig dejligt, når man lige får ruttet op. Og så fik Camilla og jeg lige vendt en lidt træls ting, lige vi skulle have snakket om en ting, der gik os lidt på, tror jeg. Og vi har fået det vendt, og alt er godt. I skal huske, hvis I er et forhold, eller skal i et forhold, noget af det vigtigste er, at man kan finde ud af at snakke om tingene, være ærlige, og allervigtigst, prøve at reparere ting. I gør det jo heller ikke med alle mulige andre ting, det håber jeg ikke, I gør. At, hvis der er noget, der ikke lige helt virker, så smid det bare ud. Hvad er det for noget? Altså, hvis det er jeres mega yndlingsting eller et eller andet, så vil de også lige prøve, som ikke lige kan reparere det først, inden I smider det væk. Det er det samme med kærlighed og et forhold. Sørg for at reparere det, i stedet for at smide det væk. Vil I godt love mig det, alle sammen, at hvis I har en kæreste, eller hvis I engang får en kæreste, husk på, det handler om, at man fikser det her forhold, og gør det godt igen, og få tingene til at løse sig, i stedet for bare at sige, du sur, og så bare gå fra det og tænke, fordi det er bare den anden, der ikke, nej, fix det. Man har også selv en del, af problemet gang imellem, og så gælder det altså om at løse det. Nå, det var dejligt at lige komme med det fra hjertet. Håber, vi kunne bruge det. Og ja, nu skal jeg altså handle, inden klokken bliver for mange. Vi laver lige sådan en, skal vi knips? Jo, vi knipser. Det svinger måske lige voldsomt. Nå, ok. Den her pose, folkens, den er fyldt af hemmeligheder. Og I får ikke se, og I får ikke høre noget om det, men der er hemmeligheder i posen. Så, nu må du gerne gøre noget, der går galt. Ja, det larmede i hvert fald. Så langt så godt. Det er heller ikke længere. Ja. Du må spørge, det er godt her. Ender med, at du ødelægger abortet i stedet for. Jamen, skal vi måske køre ned til noget vand, måske? Yes. Så kan vi bare den vej ned. Vi er lige ude og rulle en tur. Det er vel obligatorisk, at når Mark er her, så skal man lige ud og røre skateboardet. Er du ved at få styr på det igen? Det er fint, det kører. Nu er det lige at få lidt frisk luft. Lige få brugt benene lidt. Ja, eller snap eller skrive bagved, det kan man vel også. Kom i hid. Det kan godt være, at jeg skal begynde at bruge min gamle shit. Så kan jeg lige sige, at hej folkens. Vi stopper lige med at vlogge lige i et kort øjeblik. Er det ikke meget sløret? Jo. Det er ikke fordi, jeg ikke har lyst til at vlogge, men lige de næste par dage bliver jeg simpelthen vlogfri. Kan man ane, der er sådan lidt rødt der? Eller der. Vi er ude at rulle. Der lå lige et eller andet på vejen. Og det lille her, hvis det ligger for store småsten, så bliver man så smadret. Og det er ikke altid lige nemt at se, så... Ja, jeg kom til skade. Kameraet er gået. Og så... så jeg har lige valgt, at vi holder det næste stykke tid vlogfri, skat. Fordi det her, det... fungerer ikke helt.